Hvor vildt. Hvor vildt, mand. Halløj. For helvede, Jørgen. Skal jeg sætte bakke igen? Nice, hvor vildt, mand. Og jeg vil stå, mand. Så jeg ikke, at vi så en valg i dag, eller hvad? Scheisse, mand. Hvor vildt. Skal jeg smide tøj ude bag, mand? Fuck, den er gammel, mand. Tror du, den er syg? Eller kan den bare ikke finde vej? Hvor vildt, mand. Og var det den, vi så i morgen, så det er jeg sikker. Ligger den rigtig, eller hvad? Eller ligger den overhovedet? Nej, den ligger rigtig, for det, den har opad jo, så det... Ja. Tidlig syg. Den ligger inde over stranden. Hvor dykker den? Det kan den ikke. Hvad har den med det inde i? Jeg har ikke nogen motor. Nej. Og det er bare et lysplet over. Ja, jo. Jeg har skrueslukket. Ej, hvor vildt. Hvad? Den dykker den der. Skal du ikke sige, at jeg ikke kan spotte den over der? Ja, hallo, men. Ja, ved du hvad? Det her, det kommer vi altid at glemme. Hvor vildt. Jeg har lyst til bare at smide tøj, men det er jo lege få. Det må man ikke. Og hoppe i vand. Skal vi ringe til navn? Skal man gøre noget? Vi skal bare have lov til at blive herude og nyen. Jeg sender live her på Facebook. Det er 3. Jamen det gør jeg. Det er 3 stykker, det følger nu lige. Ej, hvor vildt. Prøv at tænke jer, den her vi snakker om i dag jo. Det er lige kun en time siden, men vi lå enige om, at den... Var det den, du så sprøjte? Ja, det er i morges, det er jeg sikker på. Det var det, jeg så, jeg var ikke rigtig klog. Ja. Det skulle da heller ikke forestille mig, du var. Nej, det er jeg heller ikke. Det bliver jeg aldrig. Så ring til Marianne og så hun skal prøve at gå ind og følge med på Facebook. Jeg tænkte, hvad satan er det, der kommer svømmende ned, mand? Er det heldigt, det er så stille nu? Den er færdig. Det er ikke tvivl. Den kommer ind i garn med Jens Grandlund. Så kan han bøve med det nu. Ja, det er fandme en ordentlig. Den største fisk, han har fanget i mange år, så er du ved mig? Ej, hvor vildt. I starten, det var en træstamme, der drejede rundt ude i vandet.
Jeg Det er tænkte, ligesom om den lysplet, den følger med det, er det ikke det? jo det er der. Den kan det være. Kan det være en finde eller sådan? Nej, det kan det ikke. Det var garn, den hænger i, ja. Det kan jo godt være. Nu kommer den op og skal tage ved igen. Det kan godt være, det er en organ, den hænger i. Men så skal vi have fat i nogle dykkere jo. Hvis de kommer ved hal, prøv lige at se der, der var en lysplet. Ja. Vi skal have fat i nogle dykkere. Det kan godt være en unge dernede ved en jo. Den flytter sig ikke. Nej. Øj, hvor vildt. Ej, hvor vildt. Den er fandme gammel, da. Ja, den er... Det stod derovre i når det er opslag op fra Lillebælt, at den var, hvad hed den nu, de regnede, den var 50 år gammel eller sådan noget. Det er normalt, når man de lyspletter, det er ikke. Jo, men det kan vi nok finde nu, hvad uger, hvad siger jo. Og så herligt, jo. Ja, det er rigtigt, ja, det er det, der. De er der sådan nogle Ja, mærkelige finder, ja. Det har du ja, ret i. sådan fedt finde eller sådan noget. Ja. Det har du da ret i. Så det er, som det skal være. Nøj. Vi er oppe ved Sønder Vildstrup Strand, hvis det er nogen, der er interesseret i at se en valg. Hvor vildt. Det ved vi jo så ikke, om den er, men den er i hvert fald afslappende lige nu. Det kan også være, at den ikke kan finde vej, jo. Det er det, kan det. Det kan også være, at den ikke kan finde vej. Nu lige ligger den jo og slapper af. Driver den hen imod vores, eller hvad sker der nu? Vil den have hjælp af os? Øj, den kommer op nu, mand. Jamen, prøv da at se, hvor den er op med. Øj. Det var skøj. Så blev der bange. Jamen, vi vil gerne hjælpe dig der, ven. Hvad kan vi gøre? Tog du en sprøjte vand med nu? Ej, hvor er den vild. Hej, ven. Hvad skal vi hjælpe dig med? Scheisse, mand. Men det er i hvert fald... Kan du se, det er den finder, det kan du se det nede? Ja. Nu sprøjter jeg nu med. Hallo, ven. Ja. Ja. Manu mia. Hvad kan vi gøre for at hjælpe den? Nu skubber den til os. Ja. Vi vil rigtig gerne hjælpe dig, ven. Tænker du, vi skal ringe til et eller andet, men hvad tænker du, vi skal ringe til? Ja.